Hvordan synes du, lærerne har taget imod jer? Jamen, det var da en fantastisk modtagelse, vi fik. Hvordan synes du, drengene klarede sig her i dag? De klarede sig da fint, synes jeg. Synes du ikke det? Jo, meget. Hvordan er det at komme på turné med Drenge-Mandskorpset? Det er jo en fantastisk oplevelse her. Igennem mange år har vi gjort, sådan cirka hver andet år har vi taget på en turné, hvor vi har rejst først over det meste af Europa, og så har vi været faktisk nu 4. gang i USA, og vi har været på turné i Australien. Og det er jo en fantastisk ting for drengene oveni, fordi de arbejder virkelig hårdt med korsangen og med at dygtiggøre sig som sanger i løbet af året, lave mange koncerter. Og så er det sådan en gulerod eller en lille belønning, man får, at man så får lejlighed til at komme ud og opleve verden. Og det der med at rejse med musik, det er faktisk en rigtig god måde at opleve verden på, fordi man får lov til at lave nogle gode koncerter, nogle gode koncertsteder. Man får lov til at møde en hel masse glade mennesker og en masse rigtig glade i den forbindelse. Og så får man også lejlighed til at se nogle nye kulturer, så det er en fantastisk ting. Hvor er det største sted, jeg har sunget hen? Jamen, vi har sunget mange rigtig, rigtig spændende steder, men måske et af de mest berømte og en af de største oplevelser, vi har haft, det var da vi i 2009, da vi sang i Sydney Opera House i Australien. Det er jo verdenskendt med sine berømte skaller og bygget af en dansker, så det var en rigtig god oplevelse at få lov til at synge der. Farvefestival. Hvordan synes du, de sidste 2 dage har været? Jeg synes, det har været kolossalt inspirerende og virkelig en god måde at få startet op på, så man føler, at man virkelig er ladet op. Og jeg synes, det er super godt, at vi også har nogle ting, vi kan gå til om eftermiddagen. Jens Blendstrup var forrygende i går eftermiddag, så det var synd, der ikke var mange flere, der blev og hørte ham. En workshop var du på? Jeg er på den, der hedder Dansk Light, fordi jeg aldrig har været linjefagsuddannet i dansk. Jeg har jo musik og engelsk. Så det er rigtig, rigtig spændende at blive opgraderet og få noget ny inspiration. Hvad for nogle forventninger har du til i dag? Til resten af dagen, nu skal vi jo selv spille med bandet, og så håber jeg da, at nu hvor der både sådan gratis pølser og en fadøl, at folk de bliver og hygger sig og er lidt sammen med hinanden og lytter både på os i Chains, men også bliver og lytter på Artificial Brothers. Har de her dage gået over dine forventninger? Ja, det synes jeg bestemt. Helt sikkert. Det er en rigtig, rigtig god nyudvikling og en nytænkning af den måde, vi plejer at starte op på, hvor vi har været over i Thyhallen og så været ude på skolen. Så er det en rigtig, rigtig inspirerende måde at starte. Det, du har lært her, vil du bruge det i din undervisning? Jamen, det vil jeg da helt sikkert. Det vil jeg bestemt.